Hej og velkommen til Madsen og Dværg. Get the fuck up. Hallo venner, nu skal vi vinne. Au, han har en meget høj stemme, ham der. Fuck off. Idiot. Okay, det er standende det her. Mate, please, let me out. Bloodlust. Oh, shit. Okay, jeg kommer og hjælper dig. Er du klar? Help. I'm out. Ja, nu har vi andre. Nej. Jamen, Nå, ja, der kom. Idiot. men i hvert fald velkommen. Nå, Congratulations, du skal de var kommet lidt tæt på os. Men i hvert fald. Oh my god, hacker. CSGO. Eller han der, den... Et eller andet... Han der fyren, vi spiller med. Der ikke havde sounds, eller... Han havde sounds. Han der fyren, vi spillede med sidst. Den... Nå. Krokodille eller andet, han ville lade mig. Hvad køber I? Jeg kan bare armor, men... Kommer lidt an på. Min shot ramp. Okay, vi rusher bare alle sammen ramp, eller hvad? Ja, det tror jeg. Bare jeg kan lov til at stå mit sted. De rusher yard, all the yard. That is the yard. Secret. They went in secret. Oh my god, everybody's secret. Please help. Ah! De var på 5. Prøv lige at lave 360. Men de er stadig i secret. Han render dernede. Ned til højre, fordi der er store dunke. Nå, nu render så lige til venstre. Han er død. Nice! Man, fuck jeg er sko, man. Seriøst. Fuck jeg er latterlig. Lægger bare med. Latterligt sjov, ja. Lad det gå. Men jeg var ikke ved med alle sammen. Okay, nu så prøver jeg lige en testrunde med den her. Den har jeg ikke prøvet nu. Nå, det fint. Okay. Den er ikke så god. Den har fået federe sigte. Har den fået et andet sigt? Jamen, den sigte er blevet federe i forhold til fra CSS til CSGO. Ja. De var mega nede i CS. Ja. Hvor kan jeg vende til at gå til bomb? Okay, det Du kan vende. Guys, vent. Okay, de vent. Den der. Wow. Skrid med dig, faggot! Hvad, får jeg noget hjælp, eller skal jeg bare plukke dem selv? Altså, jeg render selv og slås med en. Ja, han fik mig. Okay. Hit the bomb. Covering. Han kommer op fra der. Shooting back! Fuck it, det der. So good. Du er så fucking selvglad. Det er fandme hvad du er, Hey, mand. mate, 6-0. Okay, det er til at være selvglad, når man har så stort. Ja, det er godt. Nu skal jeg OP på. Gear up. We aren't going on a Det er windy bare walk lort, here. Scout er jo ikke lortet på. Det stinker, seriøst. Det er jo det bedste våben, man kan fucking få i verden. Dårligste våben, man kan få i hele spillet. Ej, okay. Okay, der er den der, jeg tror den hedder MP9 eller sådan, eller MP7. He got on. That's an off. In the radio room.
One guy shared in Ah, lobby. men skal jeg tage dem alle sammen, altså? Come help me, covering the bomb. Den sidste ram, man skal afslutte. Nå, okay. Nu er min scout. Nå. Giv mig min scout! Fuck dig, dude! Fuck dig, jeg skyder dig lige i hovedet, hvis du snakker om min scout. Sleep well. Move! Altså, vi kan fløjske. Jeg har også en decoy her. Ui, nej. 8-0. Hvorfor ikke? Lige meget. Jeg kører den med, altså... Skal jeg lægge nogen assist, eller drab, hedder det? Jeg lægger nogen død. One guy in blue, 40 HP. Package ligger i A. Throwing flashbang. Package in A. No! Hvor er min score? Han er derinde, by the way. Throwing smoke. A day's more, a daddy's money. Counter-terrorists win. Den er også lige lovligt andet udvalg. Okay. Nej, for helvede, jeg kommer bare til at kaste min våben hele tiden. Dude, giv mig den. Kast. Vi står bare og kaster sådan en våben ind over alle de andre. Kaster de bare med Esmo? Hvad They're kaster de? gonna wish they were never Esmo, det born. der våben han har brugt, det er eller det er rimelig rart. Det er okay. Det er så lort, det våben der. Altså våbenet er fint nok, men det er skinnet jeg tænker på. Okay, de er yard. Grenade out. Yard. Det er Det er going ikke noget secret. pyt, alle Det er sammen. going secret. De går secret, hvis du kørte det. Det kan vi ikke regne ud efter din fortælling om vold din bror. Om vold. Two guys in secret, yes. 3 guys in secret. But they got the bomb in secret. Du suger nu. Kom ud igen, skal fandme skyde dig. Det lægger mig. Der var ikke så meget at gøre. Jeg var pænt low. Der er en oppe på det der klamme silo der. Og på siloen simpelthen. Ja. Nå, okay, den silo. Ja. Der var en, han fik mig i hvert fald rimelig low. Og holdt mig stok. Skal vi gå med hovedet? Så. Der var han. Counter-terrorists win. Der ligger det våben, du havde. Nej. Jeg var længere ned. Jeg døde ind i sådan et mærkeligt sted. Ja, jamen, det var det våben, du havde. Nå. Det var Gali. Static, Sandstorm. Ja, okay. Så er der en anden, der har jeg fået den fra en enemy, så Køb den igen. Remove any doubts in your head. It's us Gaden or er them. også rimelig god. Galil. Som min ven kaldte den. Galil. Mig og min ven. Weber Grill. Tænker vi om mindre. Weber Grill. Ja. Det er ramp. Okay. Everybody ramp. Wow. Skål. Nå, okay. I told you. Han er helt væk, han er flyver mig rundt. Nå, det er den der. Okay. Jeg troede, det var den der, den der ligesom skyder med sådan nogle pileagtigt.
pile. Ja, Terrorists win. T'erne. Ja. Og så skyder den med pile. Sådan nogle, der minder om pile, synes jeg. Hvordan ser våben? Nej, undskyld, det er CT, det er den der bison ting. Det er en SMG, det er den sidste. Jeg ved det godt, men... PP. Move it, move it. Pile. Jamen, det lyder som pile. Skal du have et skud lige i hovedet, dude? Skal du have et skud lige i hovedet? Så skyder mig i hovedet, så taber vi. Smoke. Go ramp, go ramp. We're already two in heaven. Go ramp. Yard. Yard. Go ramp, go ramp. Yard. Guys, fuck. Yard, guys. That's secret. Ja, de gør secret. Fuck, han rammer ham der. Oh, fuck, man bare ikke med en headshot. May, please do something. Nothing. No, fuck up. Okay. Han hørte det også godt. Inshallah. No, for helvede, no, jeg er blandt dig! Mange tak. Det synes jeg er så fedt med det der rum. Så kan man det der. Terrorists win. Så bliver man lige knippet fra ham der. Gaspacho. Let's go. Wow, han er nødt til lige at sætte sig stangen. Und ich danke. Yard. There you are. No shit, dude. Okay, jeg var pænt fucked der, mand. 13 lever, de havde mig bare fanget. Var det vores, der lige livet? Ja. Fedt. Ved I, hvor han var henne? Yard. Eller secret. Secret. Right, Madsen. Right. Vent. Jeg har den højre vent. Hvis du kigger fra Yard af. Where is he? Han var vent, sagde de. I guess he might have gone up to A. Fuck, du gav mig et chok, dude. Mate! For helvede, brug din radar! Du kunne godt lige have sagt, du gik derind. Don't step. Skal jeg bare gå ned i det der klamme lille secret rum? Nej. Han planter. Nå. Planting. Bomb has been planted. Defusing the bomb. Good job. Shit, du er vild nok. G. Bomb has been defused. Okay, fedt. Jeg prøver at lave den der ninja hernede, så taler jeg. Nice. Nå? Jens ved nemmere. Min score er egentlig. 6-2. Min score er ikke score. Come on, chop. Ah, fuck. Du feeder lidt. Feed er for hårdt. Måske er økonomisk ikke feed med. Status. Var det min bot, der bare rushede ud i den? Lead the way. Ja, det var det. Fuck. One MVP radio. 2 Yard.
got 1 HP, Jard. He got 1 HP, Schultz. Deagle. Throwing a grenade. Fuck, væk. Smider den bare over hovedet. Jeg bliver sgu da bange. Jeg bliver sgu da voldbange. Okay, jeg er virkelig dårlig til det der med, om jeg er CT eller TI. Jeg kaster den altid på min teammates. Det er bare Men den her gang, gå efter dem, der ikke er bløde. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Affirmative. Roger that. Cover this area. Roger that. I'll make it 3 to go. For helvede, mand. Han rammer godt ham bare. One in radio. Left. Er de... Hvor er de? Yard? En radio, eller en radio. Okay. Counter-terrorists win. Hvor er han? Throwing smoke. Smid bare en bottens våben. Rulle den. Hvem gjorde det? Det gør jeg. Fuck, du nederen. Man kan tage botten, hvis du ikke kan vidste. Ja, det vidste jeg godt. Han bare shotgun. Ja, præcis. Det skal da være dumt. Let's go. Ja. Cover this area. Smoke. Det er bare en smoke i hovedet. Men det er fedt nok, jeg teamer op med den der bot. Okay, der er smoket yard. Smoke on yard. Det var mig, der smokede den dag. Nå. Smokede. Okay, out my teammate. My teammate. Kun din teammate. Ah, det er godt. Hund! Ja, altså, nogen der ved, hvor de er. Hey. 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 Yeah. I think bomb vent went. De har Nice. de planter. He's planning. Er du klar? One is in there, Madsen. Er du klar? Jeg flasher. Deploying flashbang. Jeg flasher igen. Deploying flashbang. Helvede. Ja, Ja. Han har det flyset. Ja. Bomb has been defused. lidt lidt lige efter AK. Terrorists win. Ja, det ikke. Men det var sgu da mega sygt playet at stå der. Ja. Godt nok flashen var hårdt, men altså. Jeg sagde. Jeg flasher. Ja, du har brug for flere kills, mate. No need for kills. Move it, son. No need for kills when I can Hold your positions. assist you. It's true. Yard, smoke on yard. One man on yard. 2 man on yard. They're going for secret. Throwing flashbang. Throwing a grenade. Whole team is pretty low. Laying down smoke. Okay, one in warehouse, I guess. All of them are pretty low. Hjælp ham. You should at least get 2 kills. Hold nu kæft, man. Jeg troede, det skulle Du er 1 mod 2. 1 mod 1. Og her må være rimelig low. Don't step. Bare holde sin kæft, når man spiller. Kan jeg nok vinde for os. Package ligger lige op, godt den ikke? Ja, Is it A? I think so. But he got the package, so. Yeah, just saying. Nej, han er derovre. Don't step. Han er til venstre. Secret. Ja, han er secret.
Oh, good job. Fuck, hvor nice! Ja. Væk. Ja. Jeg vil kun ramme det. 2 år. Hvorfor købte jeg den dårlige kælder? Lad det Hvad? godt lige flere. Ja, jeg kan bruge faktisk det spil. Bare fuldt til. Bare mig der er så bots. Det skal vi nok vinde. Jeg har bare fået en masse liv. Nej, Jeg er bare gået ud bare og være rushe. dig og mig, for så kan jeg lige... Jeg kan gå i den ene sted, du kan gå det andet sted, jeg kan fortælle, hvor jeg døde. Eller måske lige fik et kill med mig. Så kan jeg 1v5 dem. Ja, præcis. Check in. Det var sådan i Okay, der er smoke on yard. One ramp. Det skal Smoke on yard. Og der er lille bot. Nå, bot eller bare rød? 2 yard. Er det yard? Ja. Jeg tror, man på yard. Bot, den har lige været yard. Ja, han løb forbi yard. Han tager dem bagfra næsten. Nå, det var dig. Ja, det kan botten ikke, det der. Han er sikkert mega pissed over en iPhone. By the way, nice Galil, eller Galil, fuck. Ja. Godt med hedder, skal du Galil med? Det lyder som om han er hernede. Jeg kan ikke heroppe, så jeg tror bare, jeg er blot. Ja, jeg stammer også bare lige ihjel. Jeg kan ikke finde mig i det pisse der. Der er nogen, der ved, hvor du synes det. Vi bare... Ved du, hvor han er? Counter-terrorists win. Ej, botten. Botten løber rundt med en ankel. Dejligt æg. Den er bare clean ned. Overhovedet ikke nogen stickers på eller noget. Bare følg ham til han dør. Han suicide. Nej, jeg går ud, så stiller jeg mig et sted, hvor jeg skal dø hurtigt, så tager jeg botten og slår alle sammen. Det er sådan det, jeg får. Giv botten en bedre score. Ja, botten den skal han bedre score dig. Fuck dig. Smoke på yard. Report in. Smoke on yard. Botten! Hvad, jeg bliver skudt for hårdt, man. Sidder han herovre? Hvordan tager man egentlig botten? Bare sådan til at vide en gang. For helvede! One guy silo. Han har på silo, det der. Ja. Jeg har skudt dem lidt ned. Silo step. Bomb has been planted. Where? B. Sounds like A. Sounds like A. Ah, det er B. That's B. It's B. Fuck noget, ven. Helvede. Wow! Det var også fordi jeg døde så hurtigt. Det må det sgu være. Man er bedst god for os selv. Nå ja, det var heller ikke sådan ment. Could the bot drop me some weapons? Someone drop me M4. Ja, du skal ikke se mig, for jeg gider ikke. Let's show them who we are. Thanks. No problem. No problem. Just no problem. Gjorde du også. Jeg er ikke den eneste. Han er fandme en ulækker, ham der sidder herovre. Grenade out. Han er lidt lækker. Okay, de kører samme sted. Yard. Heldigvis har jeg ikke ham, der helt skyder mig herovre. Det er mig. Der var han sgu. Ja, han er klar på den der. One guard with off. He got 50 HP. Where is he? Yard. I got red. Oof. Yard. Madsen is coming from behind. Just stagger them. Secret. Tag dem bagfra. Jeg lærer mig her. Jeg skadede ham sådan, okay. Hvor er han? Han er i B. De planter. Den ene står lige når du kommer ud af... Don't step. Den ene står lige når du kommer ud af vent. Ja, det gjorde han før. Jeg ved det ikke mere. Hvilken side? Han stod sådan midten. Sådan. Terrorists win. Oh my god. Nice try. 11-4, det er fint. Good half. 11-4, that's fine. Good half. Du vil godt gerne, Good det kan du godt.
Hvad? Det er godt, de andre også kan høre dig. Ja. Se. Den vil man se til. Jeg kan bare gå over ham der kaptajn. Han er godt. Klar. Where do you wanna go? Ramp? No, secret. No, secret. Rush secret. Rush. Alright. Secret. Don't stop. Alright. Jeg har package. If you stop, you're a faggot. Hvad sker der for vores bot? Han sætter sig bare crouch over i hjørnet. Det kalder jeg douchebag. Ej, jeg har bare nødt til at skyde dem alle sammen, men det er bare sådan. Jeg har bare sagt det, de ikke skal stoppe. Rush, stop. Det gør den også. Det var det sidste, jeg sagde til dem, de var med stop. Det er plads, at jeg kan skyde, helvede. Go B. Get the bomb plant. I need cover. Go. Moving. Together. Han er dernede, var han ikke? Nej. Okay, jeg synes bare, det fik det ene. Plant and go toxic. Jo, han var! He's vent. Nej, han er vent. Take cover, mate. Yeah, didn't you see him? It was a vent. Det er det, han laver. Shh. Counter-terrorists win. Bare slå ham mega i. Nej, vi tabte en runde, der går. Okay. Jo. Så kan vi købe. Jeg køber stadig den her. Det koster 300, og den gør sådan rimelig ondt. Der er så også kun 12 skud i. Nej, 24 skud, men... Ja, okay. 12 er et magasin. Jeg kan bare en P250. Ramp. Are you there? Just rush. Okay, det er rigtigt. Wow. Skal vi gå ud med en mega pille? Wow. Counter-terrorists win. Okay, han har taget. Altså, vi har taget bold. Jeg har lige fået et stykker. Okay. Vi har altså så chance i de første 3 runder. One more Rico. Jeg skal faktisk bare have en overspil. Så vi kan komme til køb. Ja. Ramp. Nej, not ramp. Start. Go A. Now is the time. Try A. Just take A by storm. Yeah. You follow me. This way. Jeg vil helst ikke gå først, fordi det er jeg ikke særlig god til. Så. Weird. Det kan whip. Så tager han den, der er det med. Nå, okay. That makes 2 left. Bomb has been planted. Good job, guys. Blue. Wow, der kom han. Fuck, man. Man kunne godt mærke, at han har lidt flere penge end mig. Terrorists win. Good job, guys. Lol, nice. Fik det. Hvad sker der for vente den runde nu? Fuck, det er bare free win nu. Good job, guys. Let's go A again, except with weapons. Yeah. We can flash this time. Ja. Den var op i den tunge. I'm gonna smoke yard first and fake it. Min tunge, den så bare... Follow me. I'll go smoke too. Let us go this way. Virkelig. Nice. Let us go this way. I'm throwing a flashbang. Oh, Go A slow. Negative. det har været Molotov. Slow. Go now, go. That's one. Just go in now. Makes 3. Follow me on the bomb. Activating the bomb. I'm throwing a grenade. Bomb has been planted. One blue, one. What? Hammer. Der er inde i det der lille blå lortehus. Der er også en oppe i kanten.
guy? Heaven. Men, ja. Ja. Heaven Sky, same shit. Så er det bare ud, nu kan jeg ikke nå det, nu kan de ikke nå det. Save weapons. We can't defuse now. Terrorists win. Nå, de er alle sammen døde. De døde, Nå, er det dejligt. secret this time, maybe. Nice red line, by the way. They will remember us after today. Vil du mindst sige tak, Bagger? Hvad? Sagde vi ikke Laver i Yard? Jo. Lad mig sige secret, men. Ja, same shit. Grenade out. Synes, nu skal alle fuck væk, så der er en, der kan skyde, så der bare en masse faggots i en klump. Får vi sgu ikke noget ud af. Jo, det var en god flash. Der holdt dem lige væk fra os, mand. Så kunne jeg komme ned der, og så kunne jeg bare knæppe ham. Så... Jeg holder. Throwing smoke. Just plant the bomb. One ramp, 50 HP. I'm planting the bomb. Good job. One guy left. Hej Madsen, jeg er bag dig. Guys, please. What? Terrorists win. Thank you. Bare kom bag kasse, nå okay. Bare næste gang kom bag. Du vil faktisk, jeg tror faktisk du vil dø der, hvis du ikke med. Ja. Den er sprunget. Du kan bare komme bag de der kasser der, hvor de plejer at sidde og kæmper med. Ja, jeg vidste at den Yard ville this også time. ringe, så. At this time we go yard, actually. We must move. Hold here. Yes. Smoke. Smoke. Spiller de bare ind på begge. Så bare jeg vender til, Okay, jeg blev bare lige... der står en op på det der klamme double... Hvor man lige kommer lidt højere op. Ja. Tag botten. Hvor den er der sidder. Nå, okay. Så er det bare... Ja, okay. Eller ikke dårligt. I secret. Han har ingen sounds overhovedet. Altså. Nej, han kigger bag de der venstre. Så typisk. Planting. Jeg var der ikke, ellers havde han taget for. Bomb has been planted. Terrorists win. Nice. GG. Could someone drop me an AK? How about no? Ja. Jeg har altså købt en Thank you. AK. Det var anden gang, jeg køber... Åbent her, man. That's the second time, man. Yard. Smoke. Oh my god, that's fucking disgusting. Tag botten. Let me get that. Okay, jeg er den eneste. Så kører jeg bare af, busk. Can I get the orb again, please? Oh, yeah, yes. Nå, så er det helt til dig. Så 1v3 er du lige med 38 HP.
Det er som om, at dyden bare går ind i en væg. Jeg kan jo lyd med det samme sted. Seriøst, han går bare ind i en væg. Kan. Prøv lige at høre! Men det kan ikke. Ikke? Så kommer der ikke lyd ud af det. Jeg tror bare, han løber rundt i en rundkreds. Fuck, han er et svin, mand. Det er voldstressende. Der var han. Fuck! Okay. Jeg havde prøvet at køre den sådan stilfuldt, og så bare lade ham gå derned. Og så... fuck, jeg fik et chok. Hvad fik du et chok af? Jeg har ikke jeg synes ikke, han kiggede på mig. Så der må man bare tænke, fuck, du er død. Ramp, og fast A. Let's go A. Yeah. Det er sådan ligesom det vi plejer at gøre, det går rimelig godt. Wow! Så lige hans grund, og så løber vi væk. Mål, vi går B. Ja. B. Go ramp. Og frem fyren, der står nede. Ham der. Ja, lige præcis sådan der. Jamen, jeg kiggede også, så synes jeg, stiger den. Okay, der var en måde, så må jeg komme med. Det nåede jeg så ikke. Hvordan kommer man egentlig, som man spiller bot? Nu ved jeg godt, han er taget, men... Faktisk det du gør er, at du ser mig gå op på planter A. Og så går du bare E på botten. Lad det have det. E. Okay. Men det er altså... Når der er en, der har den, kan du ikke tage. Nej, det er godt. Det havde jeg godt regnet med, men... Planning A. Planning A, guys. Okay, mate. Wow! Han rammer mere skævt end mig, ham der Phoenix. Det var næsten bare... Næsten bare pik, eller? LOL! GG. Kan jeg lige herude til venstre? Der er flere, der går på samme tid, det kan jeg overhovedet ikke have. Han er her. Men han gik væk fra mig. Nej, lol. Fuck man. Lol. Det lyder som om han gik ud. Weird. Whatever. GG. Nå, der er faktisk en, der bliver på mig. Flot. Jamen, tak fordi I gad at se med. Det var lidt hyggeligt lortespil fra mig igen. Og Carrie fra Madsen. Det var egentlig. Tak fordi du gad at se med på Madsen og Dværg.